Velkommen til Søforklaringer, som jo sender her fra garagen i en karantænetid. Samtaler med alle mulige, høj og lav og bred og tynd. Og jeg ved ikke, hvad du lige er, Morten, men jeg har Morten Messerschmidt med på Skype. Velkommen til. Ja, tak skal du have. Hvordan er det at være politiker lige nu? Det er jo det er jo anderledes, end det plejer, må man sige. Ja, jeg tror, det er på mange måder, er det jo ligesom det er at være dansker i bred forstand. Altså, alting kører på lidt lavere blus. Møder bliver holdt på telefonen og på Skype, ligesom vi taler sammen her. Man bekymrer sig lige lidt ekstra for sine kære, end man måske gør i hverdagen og så videre. Så fokus er lidt et andet sted, men arbejdet skal jo køre videre. Folkestyret sover aldrig, så det er stadigvæk selvfølgelig arbejdet, der er det vigtigste. Men kan du ikke prøve at beskrive det der folkestyre lige nu? Fordi din opgave derhjemmefra er jo også at samtidig være vagthund, og selvom der skal gøres rigtig mange ting lige nu, så skal man jo også hele tiden holde fast i sine værdier og alt muligt andet. Hvordan takler du det? Jamen, jeg har her til morgen haft en forhandling med integrationsministeren, som handler om nogle stramninger af udlændingeloven, som vi har ønsket. Og det kan altså godt lade sig gøre telefonisk. Lidt senere har jeg en forhandling med ordførerne bag energiforligskredsen, hvor vi skal tale lidt om den grønne omstilling osv. Så livet og arbejdet går jo videre, og jeg synes også, det er vigtigt at vise, at selvom landet jo i vidt omfang lukker ned, jamen så fungerer det politiske system, selvom det altså er på nogle andre præmisser. Det er jo blandt andet sådan, at når vi stemmer i Folketingssalen, så gør vi det selvfølgelig efterlevende de anbefalinger, der kommer fra sundhedsmyndighederne. Det betyder, at vi må ikke være mere end 10 gange inde i salen. Så man stiller op ude i det, der hedder Vandrehallen, som er foran salen med behørig afstand mellem. Og så sørger man for, at de 95, der skal stemme, grundloven siger nemlig, at vi skal mindst være 90, at så kommer de 95 ind i salen i små grupper, hvor man er langt fra hinanden, trykker på sin knap og forsvinder så tilbage til kontoret. Så folkestyret fungerer og lever, forhandlingerne kører, men det sker på en lidt anden måde end normalt. Men udover det praktiske, så er der også nogle tanker, der måske er anderledes i den her tid, og det er jo ikke kun som politiker. Må jeg prøve at dykke ind i dit hoved? Hvad foregår der i dine tanker lige nu i sådan en tid, som vi lever i? Det er klart, at man er, som jeg nævnte før, meget optaget af sine kære, og hvordan kommer de nu igennem dagen. Vi har jo også i min familie ældre mennesker, folk, der måske skrænter lidt og så videre, og der er vi meget optaget af, hvordan kan vi hjælpe dem mest muligt, gøre indkøb og så videre, men også have så lidt fysisk kontakt som overhovedet muligt. Og så er det klart, når man går på gaden, hvis man en gang imellem skal ud og handle, eller hvad det nu måtte være, så tænker man over, at man lige skal holde afstand. Det kan være svært nogle gange, hvis man møder en god kammerat, og så har lyst til lige at give hånd, eller omfavn, eller hvad det måtte være, men der er det vigtigt, at man så holder den der afstand og siger, det må vente nogle uger, eller hvor lang tid nu det var. Så det er klart, det lægger en dæmper på den naturlige måde at omgås på, og gør, at man tænker over nogle ting her i den her tid, som man måske andre gange bare tager for givet. Hvis du kigger på os som både som klode, men også som land og som samfund og som folk, hvordan tror du så, vi ser ud på den anden side af det her? Er det fuldstændig det samme, eller gør det her noget ved os, som måske kan sende os i en anden retning? Ej, jeg tror, der kommer til at ske nogle ting. Altså, som mennesker håber jeg da, at vi vil værdsætte den umiddelbare nemhed, vi har med at omgå hinanden i hverdagen. Altså, det, at man kan forsamles mere end 10 personer og spontant og holde middagsselskaber osv., det bliver lige sat i relief her, når man ikke kan, når man ikke må. Men politisk kommer det her også til at betyde noget for vores, det du siger med den globale måde at omgås. Altså, vi er jo nødt til at finde en anden form for spilleregler med især Kina. Jeg tror, det er tredje gang, at Kina nu nærmest lægger verden ned på grund af pandemier, der udgår fra deres eksotiske fødevaremarkeder, og det duer selvfølgelig ikke. Altså, der tror jeg, vi er nødt til i hele den vestlige verden, USA, Europa, Storbritannien osv., at finde sammen og sige, nu skal der altså stilles nogle nye krav, skrappere krav til kineserne, så det her det ikke sker igen. Og det vil sige, det du tror, det er, at vi i virkeligheden begynder at forstå verden mere globalt, og dermed også stiller større krav til dem, der måske ikke har samme tanker om globalisering.
Egentlig både og, fordi det, man må sige, det globale har jo, eller internationale har jo også vist sin svaghed i den her krise. Altså det er jo ikke EU's sundhedskommissær, vi alle sammen retter vores tanker til, når vi går i seng om aftenen. Det er jo den nationale regering. Altså jeg tror egentlig, at selv folk, der har stemt borgerligt, ligesom jeg har, vi føler os ret godt repræsenteret af Mette Frederiksen, og vil i hvert fald langt hellere have en dansk socialdemokrat, vi ikke har stemt på, end vi vil have en eller anden borgerlig EU-kommissær, som vi ikke aner, hvem er, selvom vi måske er mere enige med hende end med socialdemokraterne. Så på den måde har den her krise jo også sat nogle nye, hvad kan man sige, noget nyt fokus på, hvad det nationale kan, som det internationale ikke kan. Men det er fuldstændig rigtigt, at når det så kommer til at løse de fremtidige udfordringer med, at det her det ikke sker igen, så er det noget, der skal ske internationalt. Så man kan sige, at krisen her har måske alligevel sat det fornuftige skel imellem, hvad er det, vi skal gøre internationalt, og hvad er det, vi kun kan gøre nationalt. Så du tænker på mange måder, at det her det bringer os tættere sammen som folk, og der taler jeg altså det folk, der hører til lige præcis på vores lille plet. Ja, det vil jeg helt klart mene. Altså i krisesituationer, der er det enormt vigtigt, at man som folk står sammen og bliver ledt af nogen, man har tillid til, nogen, man deler forudsætninger med, taler samme sprog som osv. Altså jeg tror ikke, uanset om det gælder i krigstilfælde, terror, eller nu altså som vi har det her med pandemi, så tror jeg ikke, at den tryghed, som regeringen og sundhedsmyndighederne har været i stand til at indgyde her, at den ville have lykkedes, hvis det var en tysk eller fransktalende embedsmand, der skulle stå der på tv og forklare, og så med undertekster på. Jeg tror, det er enormt vigtigt i de her situationer, at det er folk, man føler, er ens egen art, er ens egen stamme, ens egen nation, om du vil. Og det synes jeg er en vigtig læresætning, og understreger jo altså også, hvis jeg må sige noget lidt politisk, hvor vigtigt det er, at de nationale myndigheder er stærke, fordi det er dem, der bærer, når vi står i krisen. Det ville undre mig meget, hvis ikke du sagde noget politisk, Morten. Det er jeg glad for. Myndighederne, som jo har været dem, vi har lagt os under her, og bare nærmest fuldt blindt. Er du stolt over den måde, vi i virkeligheden bare har kunnet trykke på en knap, og så nærmest lukke landet ned? Der er nogle enkelte, der er gået udenfor og været ligeglade, men altså, vi er trods alt på en eller anden måde trofaste, ikke? Ja, det er jeg stolt af. Jeg er stolt af, at vi som land er i stand til at agere fornuftigt med is i maven, når tingene de virkelig spidser til. Jeg synes, der har været nogle episoder, hvor man har krummet lidt tær, altså hvor folk har hamstret fuldstændig vanvittigt, selvom vi vidste, at der var både toiletpapir og gær, og hvad ved jeg, til mange, mange uger og måneder frem. Og selvfølgelig også de grupper, som har haft svært ved at forstå alvoren, altså når man ser folk sådan gå skulder ved skulder langs søerne eller i parkerne rundt omkring i landet, så tænker man, har de ikke rigtig fattet, at vi prøver at inddæmme den her smitte, sådan at folk, der er svage, ældre, syge, de ikke skal dø af den. Det er ligesom om, at der er nogle grupper, som har haft meget svært ved at se ud over deres egen næsetip, hvad end det så har handlet om at få ravet varer ned af hylderne eller overholde myndighedernes påbud. Men det er trods alt et mindretal, og jeg synes, det over skyggende positive budskab, det er, at det faktisk er lykkedes meget hurtigt at få danskerne til at forstå alvoren og også reagere på myndighedernes dessinger. Nu bruges der jo her til slut, der bruges jo millioner, milliarder lige nu på at forsøge at finde hjælpepakker og alt muligt andet, og de penge var jo noget, vi måske skulle have brugt til noget andet. Hvordan ser du det politiske landskab, hvis vi spoler tiden et halvt år eller et helt år frem? Der er jo rigtig mange af de ting, der er blevet lovet, og der er ting, vi egentlig har gået og ventet på, som nu vil ikke kan blive til noget, eller hvad? Ja, det er i hvert fald noget, man kan frygte. Altså, vi sidder nok alle sammen med en eller anden lille djævel på den ene skulder, der siger, er det virkelig, det rigtige skridt at tage? Men myndighederne har jo været meget klare, og der mener jeg, at man som politiker har et meget, meget stort ansvar til at lytte, hvad sagkundskaben siger. Men jeg sidder der også og kigger sådan lidt forundret på, hvad der foregår i Sverige for eksempel, hvor man jo har fulgt en helt anden linje. Og der må man bare sige, at alle partier har sagt ja
til den retning, som er blevet udstukket af regeringen. Og så må vi også løse de udfordringer, som vi har efterfølgende i fællesskab. Men selvfølgelig bliver der noget at rydde op rent økonomisk. Der er nogle astronomiske beløb, vi ser rulle hen over borgerne i øjeblikket. Tak fordi du ville være med fra det, der jo ikke for dig er på den måde en karantæne, for du skal jo på arbejde. Du er også en af dem, der er vigtige her i landet, men jeg sidder her i garagen og skulle ikke andet, og så er det rart, du gad at være med i den leg. Jeg er glad for at måtte komme ind i garagen. Selvfølgelig må du det. Det var Morten Messerschmidt. Tusind tak til ham, og tak fordi I så med. Det var Søforklaringer. Vi er tilbage lige pludselig.